sammen. Vi er lige vågnet. Mig og Emma og pigerne, fordi at drengene... Nej, fordi drengene de kom ind og vækkede os. Så ja. Vi er fucking trætte nu, men ja, vi er gerne med at lave morgenmad, og vi skal være ude og cykle i dag, så ja, vi ses. Ja, nu er vi gjort færdige. Nu er det mindst pænt. Eller nej, det er ikke. Og vi skal ud og cykle, som vi kan se meget som cykle på. Og hvor skal vi cykle hen? Skagen. Vi skal cykle til Skagen, ja. Og ja, vi skal i hvert fald have købt noget pålæg, fordi vi har sgu ikke med tilbage. Så ja. Hej vloggen. Hvad så Frederik? Hej. Ja, lige nu der sidder vi bare lige i vores stue, fordi vi har sådan en mødested her. Og kan han sådan en griner, og så kan han sådan en taber. Ja. Vi skal ud og cykle, og vi så drikker is i. Må ikke spille Tetris? Jo. Hej alle sammen. Nu er vi så på vej, vi skal ud og cykle, og vi har cykelhjelm på alle sammen, som man kan se. Og vi skal ud og cykle nu. Hvor skal vi cykle hen, Emma? Det ved jeg ikke. Vi skal til grenen. Men vi håber, vi skal have nogle... Vi skal til grenen. Det skal være fucking langt nå. Ja, men vi ses. Nu er vi ude at cykle, ikke Emma? Ja. Vi er ude at cykle, vi er klar, piger. Så det er mega fedt. Lige nu, der har vi meget med lige været i Netto. Vi har lige købt salat til en 5'er. Så ja, og Malle, hun har sådan lige købt en yoghurt til spisning. Så ja. Men vi er lige kommet til Skagen. Vi er lige cyklet til Skagen og hertil. Og vi skal... hvad skal vi egentlig? Vi skal på museum, ja. Og ja, så skal vi bare ud og handle bagefter. Så jeg 5. Ja, så er vi hernede i sådan en kælder, fordi vi skal ned med vores ting, fordi vi skal på sådan et museum. Sig noget. Magnus, du afsluttede faktisk vores vlog i går. Ja. Er du mig, der filmede? Hej. Ja. Vi går lige her. Vi skal tilbage. Hen og se. Vi skal ud og se grenen. Ja, vi skal hen og se grenen. Så. Hej alle sammen. Nu er vi oppe ved, hvor er vi henne? Vi er oppe ved grenen. Og vi venter på den der ormkammer. Nej. Sandorm. Det er oppe ved sandorm der, men jeg ved ikke, hvordan det er. Ja. Men ja, vi står her sammen med Søren og Stella. Og Camilla Vanorte er lige der. Shout-out. Forresten lige shout-out til Camilla Vanorte. Men ja, vi ses bare lige om lidt igen. Hej alle sammen. Ja, nu er vi så ude ved den der gren der og se det der punkt der. Og folk glor for os, fordi vi går vlogger. Ja, men vi er ligeglade. Fuck dem. Så kommer Stella lige her. Nå. Men vi står herude og kigger, og det er ikke spændende. Lige præcis. Vi sidder bare i hylden og snakker og har musik og spiser slik og sådan noget. Og så er der sådan nogle ovenpå, der ligger derovre. Så ja. Vi skal i svømmehal! Vi skal snart til at lave noget lige om tøj svømmehal og Vi skal holde folk kæmper ovenpå! alle sammen, og det bliver bare mega hyggeligt. 100% for dig. Ja. Ja, vi skal så til at lave nudler nu, ja, alle sammen, nu tager vi svømmehal, og Emma hun er herhjemme. Må jeg få Emma hun er herhjemme, så vi skal ned og bade rigtig meget, vi skal bare sidde og hygge. Så ja, vi ses. Status, Magnus. Vi vil lige ud og svømme. Og hvad lavede vi? Svømmet. Men fanden har så... Det har jeg jo selv. Sille og Fido, de er et eller andet sted hen, så nu har mig og Magnus lige overtaget det her, og det er bare super hyggeligt. Vi sidder lige og venter på, at vores pizza er færdig, og vi har lige været svømmehal, svømmebassin og sådan noget. Mega cute. Så hvad vi laver. Ja. Ja. Skal der med i dag? Så husk lige at se med i videoen i morgen. Det går jeg med. Kan I sige for godnat, piger? Please? Freja? Stella? Godnat. Godnat.